En anden vagt. Hvem er du? Hvem er du? Kom her. Sig dit navn, eller bliver du dræbt. Sig og gik. Jeg så fik og godt gik ikke der væk og bliver du dræbt. Jeg siger det. Jeg tror ikke, du bliver fedt. Det gør jeg. Dem har jeg ikke nogensinde set før. Nu kan han. Hvad var det? Det blev en vand. Nej, kunne vi ikke sige, at vi vil være over? Nu er jeg så træt af at høre på dig. Kom vi bare gå herover. Og så giver vi det på. Der kommer masser af holdende venner. Ej, de ligner, hvis de er meter. Lige ved man tænder det fælles. Prøv lige at se.